Vi er i dag på Brønderslev Gymnasium, hvor vi har besøg af en alternativ parterapeut. Den alternative parterapeut vil i dag vise os, hvordan man tæmmer sin mand på den rigtige måde. Det kan vi se her. Opfør dig ordentligt! Vi går! Opfør dig ordentligt! Opfør dig ordentligt! Sit! Kom så sit! Good! Ej, hvordan får du ham til at lyste så? Jeg har trænet ham! Puha! Det vil jeg også have dig, Kjeld. Læg dig så! Jamen, jeg vil jo også gerne have trænet Kent i at blive en rigtig god kæreste, så han kan en rigtig tøffelhelt, fordi at, det har jeg også set nogle af eleverne ude på gymnasiet være, og de ser bare ud til at have sådan et godt forhold, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig.